Vi får lige noget mere med på egen film. Husk at like alle mine film ude på YouTube. Jeg vil blive rigtig glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube. Og det er bare så I ved det, så nu ved I det. Så det er bare med om at få det gjort med det samme, når I får tid til det. Så nu ved I det. Det var bare lige mig, der gabte lidt. Jeg var lidt søvnig. Jeg er også træt. Sådan der. Sådan der.